Hej, jeg er Store Julie, Jeg er Lille Julie. Jeg er Louise. Og jeg er Magnus. og vi vil i dag sige, hvad vores yndlingsfrugter er, og hvad der er godt og sundt. Lille Julie starter med at lægge ud. Der er æble. Min yndlingsfrugt er også æble. Min yndlingsfrugt er nok jordbær, hvis det er en frugt. Det tror jeg nok, det er. Det siger bare. Min yndlingsfrugt er jordbær. Er din også jordbær? Ja. Den smager også godt. Hvad er mere din yndlingsfrugt? Honningmelon og vandmelon. Har du flere yndlingsfrugter, Lille Julie? Jordbær. Det er også en af de gode. Nå, men så vil vi lige gå en runde, hvad vi dyrker af motion. Du starter, Lille Julie. Jeg løber nogle gange. Nogle gange løber jeg. Okay, det var godt. Ja. Dig, Louise. Jeg spiller ishockey. Og jeg danser. Jeg går til tennis og går til fodbold og går til svømning. Og så løber jeg ture om weekenden. Hold da op, du er lidt af et travlt program. Nå, skal vi sige tak her? Ja, vi siger alle sammen tak. Er I klar?